flight is ready for departure. Thank you. Lige omkring 2 timer og 10, måske 2 timer og 5 minutter. I dag starter vi mod sydvest, et højre drej. Sidder I højre side af flyet, så kan I måske få et glimt ned til København. Vejrforhold under vejen. Okay. Thank you.
Og det var flot, ja. Det er også det her. Og så vil kaptajn Nielsen og resten af besætningen.